bestemmer jeg fandme selv. Nej, det gør du nemlig ikke. Du skal gå i skole ligesom alle andre. Hver dag. Nete, hvad er det her for noget? Hvad er der galt? Hvorfor vil du ikke snakke med mig? Skrid! Gå med dig, du falder alligevel ingenting. Nete, jeg orker ikke, at vi hele tiden ender på den her måde. Jeg kan love dig, vi kommer til at snakke videre om det her i aften. Hold din hovedstak hold. Er du en klub? Det er sgu da FCK, der ikke er nogen klub. Det er bare en virksomhed. Han er gamle fascist, der er ny. Ej, Per, hvad er det for noget sludder at sige? Brøndby, det er en rigtig klub. Jeg skal nok komme igen, bare vent. Ja, til jeg bliver 100. Jeg har glemt at købe ketchup. Det er sgu da lige meget. Spis jo bare en mere sennep. Jeg henter, hvis du giver slik. Ja, okay, men så løb lige ind til Nete først. Før du smutter og siger, at vi skal spise, ikke? Nej, ud! Det er mig, der bestemmer. Jeg er kongen. Nu er jeg gået nu ud. Nu? Kan man se mit tydeligt? Nete, kommer du? Jeg kommer ned på tanken. Skal jeg lege en film? Vi kan se noget hos mig. Svaneprinsessen med Barbie. Den lille havfru. Teletubbies. Løvenhelsen med kæreskabet. Ja, du er skidefuld. Ved du hvad? Jeg har jord i hovedet. Du skal ikke lytte til dem. Jeg skal over de møgtøser for dig, hvis det skal være. Skal det være? Prøv at se her. Nu er han nosser. Og klamt. Det synes jeg var han også. Hun smider mig ud. Men det var vist mest, fordi hun opdagede, at jeg har brugt alle timerne i et halvt år på at lave den. Nej, det er til dig. Det er en gave. Fordi min bedste tvillingesøster, jeg nogensinde har haft. Tusind tak. Ses om lidt. Jeg kører ned på tanken! Meget svært at finde en mening. Vi vender os til Gud for at få svar, for at finde en mening. Nete, vi må hjælpe hinanden, ikke? Du må snakke med os. Vi må snakke sammen. Vi savner ham også rigtig meget. Jeg er bekymret for Nete. Hun har det, som I ved, svært med livet i klassen. Det er vanskeligt for os at nå ind til hende, føler vi. Vi er faktisk der, hvor... Ja. Måske I simpelthen skulle overveje en ny skole.
Nette, hvis vi flytter til København, så kommer vi også meget tættere på fars arbejde. Så kan vi bruge mere tid sammen. Tror du ikke, det vil være godt? For os alle sammen. Noah, hvorfor så du dig ikke for? Hvad fed sgu da, at man skal kigge sig for, når man går over en vej? Hvordan kunne du være så dum? Du er så dum, du er. Jeg hader dig. Velkommen til Amager. Nu. Ja. Nu tager vi resten i morgen, ikke? Det gør vi. Så. Så Nita, er du klar til skolen i morgen?